Hvor finder man lige den røde tråd, når man bliver bedt om at lave en udsmykning til en virksomhed som Dansk Autologik? Mit første besøg for nogle år siden var fyldt af autotransporter, klargøringsværksteder, lastbiler, biler. Og netop bilerne, autotransporterne, det blev mit udgangspunkt for opgaven. Jeg har lavet en serie malerier, som kunne være oplevelser set fra førerhuset i en transporter, eller måske en mindre bil frem og tilbage til arbejde. Mine malerier er, hvad man nu gør dem til, afhængig af hvem man måtte være, men titlerne vil hjælpe på vej. De 4 lange malerier, de 4,5 meter lange malerier, hedder Landskab på farten. Det er tænkt som de billeder, man ser ud af sideruden, mens man kører, som man ikke rigtig lægger mærke til, men som alligevel brænder sig fast på nethinden. For enden af vejen hedder de 4 malerier, som hænger på endevæggene i hver sit kontorrum. Endelig nået frem, kunne man sige. Eller man drømmer i hvert fald om det. Endelig at komme frem for enden af vejen. Det kunne jo godt være uden for vinduet i en bil, i en transporter, men lige så vel et hvilket som helst andet sted, uden hjul. Uanset det, der er udenfor, er altid fristende og forførende. Jeg takker for opgaven. Det har været en fantastisk udfordring.